Så er jeg tilbage igen. Der er sket noget 89, så jeg har skiftet lidt. Så nu spiller jeg på min tablet. Og så tager vi lige min stuff her, og så vi spiller stadig på samme server. Så jeg lige noget armor på. Så derfor er vi her stadig. Vi er stadig. Og det er part 2 af episode 2. Ja. Au. Nå, men du må heller lige vise din farm. Nå ja. Nå, nu skal vi ned og kigge på farmen. Farmen. Wow. Man må aldrig hoppe ned på en farm. Altså storage room. Før det går storage room. Skal lige af med vores jern. Højere oppe. Nå. Nu skal vi jo. Der er noget spil. Wow, jeg kan allerede se, at min tablet er meget bedre. Det er løv. Jeg tror, jeg kunne se. Jeg kunne knap nok se de træer der på min telefon. Okay, der er god udsigt derfra. Jeg kan ikke se det på min. Det er bare noget, jeg kan sætte til med. Der er junglen derovre. Derovre. Der. Jeg kan ikke se det. Det er kun på min. Men den er derovre af. Jeg har fundet mere af de samme træer. Jeg går ud på eventyr. Farvel. Ja, farvel. Jeg har ikke nogen seng med. Måske skulle jeg lige tage en seng med. Det tænker jeg er meget praktisk. Hvis der er lidt støj, så ved jeg godt hvorfor. Der er i den bare etteren. Part etteren, ja, der ved jeg godt, der er svaret. Ja. Vent, har jeg autojump på? Det har jeg. 100%. Det er autojump er noget puppe. Nå. Det var ikke. Ja, der var den. Hov. Videre mod det uendelige univers. Så er vi gået på eventyr. Vi er på eventyr. Eventyr og vågne kigger alle vegne. Vand. Vi er på eventyr. Vi er på eventyr. Vi kan håbe, vi finder en landsby. Jeg fandt en hest. Hvad? Jeg er blevet oversvømmet. Nej, det var ikke så praktisk. Jeg har fundet græskar, og det har vi. Jeg har fundet flere får. Er der nogen, vi ikke skal bruge til noget? Der var vandet. Ja, nu skal vi lege parkour. Ja. Parkour. Nej, det var en forkert vej. Så, den har jeg op. Så nu er det ved at være net. Ting og sager, forsvar. Jeg er både i os.
Okay, vi må hellere gå i seng. Nope. Ding, ding, ding. Jeg har haft en lille smule vandskade. Godmorgen. Godmorgen. Ja, det er dejligt. Åh, nej, jeg skal ikke spise. Hvad med? Det bestemmer du. Hvor er jeg nu henne? Jeg er på vej herover til. Der har vi en gris. Det er dem. Egentlig de er leder. Så skal der bare dræbe. Hey, 2 stykker. Hey, en village. Vi har fundet den her. Og her der kan jeg ikke se nogle stykker. Men det kan godt være den samme, vi har fundet. Den ser altså ikke stykker ud. Nej, der er glas i vinduerne. Den er altså ikke gået stykker, den her. Nej. Fedt. Der er en landsby. Ja, den er ikke gået stykker. Der var ikke nogen kiste. Hvis de har en smed i, så er jeg tilfreds. Men det tror jeg ikke, de har. Det var en hest. Nej, det var en længe. Nej, det var et æsel. Ikke en hest, det er en længe, det er et æsel. Er der noget spændende her? Her har der ikke noget spændende nogen steder. Og det kommer man ikke ind. Kom hjem. Det er en brød. Jeg skal give her til at stå. Ja. Noget brød der. Og det der. Ja, papa. Ring mig. Vent nu. Hvordan ved du det? Og kig bag dig. Nå, du kiggede på mig. Jeg troede, du var herovre hos mig. Fordi det var dumt. Nej, der var ikke nogen kiste. Nej, men der er den der talerstol til den. Og de der... Og så til også de der bogreoler. Så får bøger ud af. Nemlig. Og ham tror man nemlig, man kan lave til papir. Nej. Det er nok. Jeg tror altså ikke, det er en særlig spændende landsby. Er der ikke en smed i? Nej. Det var det i gamle tider. Så var det altid, hver landsby, der var en smed. Hvis man var heldig, var der 2. Det var den kedelige landsby. Jeg leder videre. Men skal vi ikke til at afslutte videoen? Så teleporterer mig hen til dig. Det kan du selv gøre, jo. Ja, jeg skal lige kigge udkanten af den her ørke herovre. Hvis jeg kan se et tempel, så skal jeg ind i det tempel. Jeg kan se is. Du skal vende en ørkenlandsby. Jeg finder en skildpadde i stedet for. Nej, det er bare en strand, tror jeg.
Men jeg har fundet noget is. Islandskab. Nå, Der var noget, der skulle ind der. jeg kan ikke teleportere. Kan du ikke? Nej, fordi jeg er jo inde på den her. Jeg skal lige have gjort noget, så jeg lavede det bare lidt videre. Hvad var det nu? Okay. Gitte? Ja. Kan du lige teleportere mig? Hvad? Fordi jeg kan jo ikke teleportere nu. Jo, det kommer. Fedt. Så. Hvor er vi henne? Kan vi... Nå, kommer du med ud? Ja. Og vi skal da stå i snevejr. Nej, det gider vi ikke. Tak for at I så med på den her video. Jeg håber, I vil like og subscribe os begge to. BRDK. Og så håber I nød videoen. Så ses vi en anden gang. Hej hej. Hej hej.